Da Mikkel havde været i hans nye plads, sådan omtrent den 3 ugers tid. Der var der diskotek og apodega, og han ville lige kigge forbi. Han skulle bare have sig en enkelt eller to, og så skulle han ellers hjem. For han skulle op og malke en stor flok køre søndag morgen klokken 5. For han var knoldet sparker og råber gule klapper og gylde spræger og ko, fatte hiv, træk og slipper assistent. Og selvom folk de ser, at der lugter af gylde, så er hans bajer i hvert fald betalt med penge, som han selv har tjent. Nu skete der det, at Mikkel blev forelsket ved allerførste blik. Da pigen ved siden af, hun spurgte ham af, han tødte, det var noget skønt musik. Han havde både vasketøj og skiftet tøj, men for nu at være fuldstændig savlig, så havde han glemt at bruge hans deodorant. Så tænk nu, hvis hun kunne lugte han til daglig. Var knolde sparker og rå og gule klapper og gylde spræger og ko, hvad det hiver, træk og slipper assistent. Jamen, så nær kunne tage, så måtte hun bare have. Hende bajer var i hvert fald betalt med penge, som han selv havde tjent. Så spurgte hun, om han ville med ud og danse, og Mikkel han kunne ikke sige nej. Han var ræd for at lukke, skulle skræmme hende, men han tødte, han kunne være så fej. Efter de 3 første dans, der var Mikkel begyndt at svede, og han brød at holde sig lidt på afstand, så der skulle lumpe, han arbejdet med. Men den 4. dans, det var en sjæler, så nu kunne det længere holdes hemmeligt. Hun snus lige til hans skjort, og så så hun, at toast og dufter så hjemligt. Han spurgte, hvad hun mente med det. Hun sagde, du lugter ligesom min far. Og så gav vi alle sammen gætte, hvad hendes far han var. Ja, han var knolde sparker og rå og gule klapper og gylde spræger og ko, patte, hiv, træk og slipper assistent. Og selvom folk de ser, at han lugter af gylde, så er hans bajer i hvert fald betalt med penge, som han selv har tjent. Da Mikkel han malkede søndag morgen, helt svimmel af kærlighed, der kom han til at tænke på, at han helt havde glemt at spørge hende, hvad hun hed. Der gik 3 uger, før han mødte hende igen. Det var en fredag, han havde weekend fri. Hun hed Jonna, hjem på kaffe, lørdag formiddag klokken 10. Mikkel han kom til at sige jo tak, selvom hun gav ham et mindre chok. For selvfølgelig kunne han lide hende, men at hilse på hendes forældre, det tødte han var lige tidlig nok. Det gik nu godt nok, for moren hun var ligesom Jonna, og hende og far var en hyggelig mand, som havde en bitte ejendom på 17 tønder sand. Den kunne han selvfølgelig ikke leve af, så han arbejdede på naboens gård. Det havde han gjort, siden han blev konfirmeret, og hver dag 47 år som knolde sparker og rå og kugle klapper og gylde spræger og ko, patte, hiv, træk og slipper assistent. Og selvom folk de siger, at han lugter af gylde, så er hans bajer i hvert fald betalt med penge, som han selv har tjent. Mikkel blev forlovet med Jonna, og året efter blev han svigersøn. Så begyndte Jonas den gamle at snakke om, at han ville til at gå på efterløn. Så kunne Mikkel måske få hans plads, hvis altså køren de er blevet sat ud. For det var et af de år, man kunne gøre det med et fedt EF-tilskud. Men køerne de fik lov til at leve, og Mikkel fik hans svigerfars job. Og da han havde været der et år, der blev lønnen endda sat op. Jonna hun fik efterhånden 4 børn, for det var bare noget hun kunne. Og hvis naboerne har solgt hans køer, så arbejder Mikkel der endnu som knolde sparker og ro og gule klapper og gylde spræger og ko, patte, hiv, træk og slipper assistent. Og selvom folk de siger, slipper assistent. Og selvom folk de siger, at han lugter af gylde, så er hans bajer i hvert fald betalt med penge, som han selv har tjent.